I 1619 blev de første afrikanere solgt som slaver i Virginia. Dette var starten på slaveriet i USA. I 1775 brød uafhængighedskrigen ud. I 1783 anerkender Storbritannien de amerikanske koloniers uafhængighed ved at underskrive en fredsaftale i Paris. I 1862 bekendtgør præsident Lincoln slavernes frigivelse. I 1863 bliver Ku Klux Klan dannet. I 1868 oprettes forfatningen, som skal sikre alle amerikanere deres borgerlige rettigheder uden hensyn til race. I 1868-1870 terroriserer Ku Klux Klan de sorte i syden. Lovgivningen fører til, at klanen opløses. I 1870 vedtages forfatningstilføjelsen for at sikre, at de sorte borgere ikke fratages deres stemmeret. Den 9. april 1883 overgiver sydstaterne sig til nordstaterne. Borgerkrigen er slut. 5 dage efter blev præsident Lincoln myrdet. I 1890-1900 fratages de sorte igen deres stemmeret. I 1909 grundlægges borgerrettighedsorganisationen National Associations for the Advancement of Colored People. Organisationen deltog i opbygningen af borgerrettighedsbevægelsen, som blev ledt af Martin Luther King. I 1964 lavede John F. Kennedy et forslag til en borgerrettighedslov, som blev vedtaget i juli samme år. Den 4. april 1968 dør Martin Luther King. Selve borgerrettighedsbevægelsen dør ud, men kampen for de sortes rettigheder lever videre.